Du skal holde op med at lade som om, du har betydet noget for min succes, Freja. Alle ved, at du bare har været kvinden bag mig. Ordene ramte hårdere end glasset, der knustes mod gulvet ved siden af hende. Hun stod midt i deres elegante stue i Aarhus med en bakke i hånden, mens hendes mand stod foran hende med jakken over armen og et blik, der ikke længere lignede den mand, hun havde delt 14 år af sit liv med. Der var ingen varme i hans øjne. Ingen taknemmelighed. Kun irritation. Undskyld, hvad sagde du? Spurgte hun stille. Mikkel Vestergaard sukkede, som om hun var et problem. Han var træt af at forklare. Du hørte mig godt. Tror du virkelig, folk investerer i mig på grund af dine små noter, dine middage og din støtte derhjemme? Jeg er den, der byggede virksomheden. Jeg er den, der tog risikoen. Du har bare sørget for, at jeg kunne fokusere. Freja mærkede en mærkelig ro brede sig i kroppen. Ikke fordi ordene ikke gjorde ondt. De gjorde mere ondt, end han nogensinde ville forstå. Men fordi hun for første gang hørte sandheden bag alle de små tegn, hun havde forsøgt at ignorere. De sene aftener. De skjulte telefonopkald. De kolde blikke. Den måde han begyndte at tale til hende på, som om hun var en medarbejder, han kunne opsige. Hun havde bare nægtet at acceptere det. For hun huskede stadig den mand, hun giftede sig med. Den unge ejendomsiværksætter med store drømme og slidte skotsk. Den mand, der engang holdt hendes hånd og sagde, at han aldrig ville glemme, hvem der stod ved hans side, når ingen andre troede på ham. Men den mand var forsvundet. Eller måske havde han aldrig eksisteret. Så det er sådan, du ser mig, spurgte hun. Mikkel rettede på sit ur og kiggede væk. Jeg siger bare, at vi begge ved, at du ikke længere passer ind i mit liv. Den sætning ville senere blive husket som øjeblikket, hvor alt ændrede sig. Men den aften vidste ingen endnu, at kvinden, han kaldte værdiløs, skjulte en historie, der kunne ændre hele hans fremtid. For de fleste mennesker i Aarhus kendte Freja som Mikkel Vestergaards hustru. Den rolige kvinde, der altid stod lidt bag ham. Hun var hende, der organiserede middage for hans forretningsforbindelser. Hende, der huskede fødselsdage på hans kontor. Hende, der læste hans præsentationer igennem sent om aftenen, mens han forberedte sig på møder med investorer. Når folk roste Mikkel for hans succes, smilede hun bare. Han har arbejdet hårdt, plejede hun at sige. Hun sagde aldrig. Jeg var der, da han ikke havde noget. Hun sagde aldrig. Jeg hjalp ham med at finde de første kontakter. Hun sagde aldrig. Jeg gav afkald på mit eget navn, mine egne muligheder og min egen familie for at bygge et liv med ham. For Freja havde aldrig ønsket at være kendt for, hvem hendes familie var variabel. Hun ønskede at blive elsket for den, hun selv var variabel. Det var derfor, hun aldrig fortalte Mikkel hele sandheden. Hun fortalte ham ikke om slægten Madsen. Hun fortalte ham ikke om de gamle militære traditioner i familien. Hun fortalte ham ikke om den fond, der i generationer havde støttet forsvar, teknologi og samfundsprojekter i Danmark. Hun fortalte ham ikke, at hendes far, Erik Madsen, var en højt respekteret tidligere general, hvis navn stadig blev nævnt med respekt i mange kredse. For hende var det ikke vigtigt. Hun ville ikke giftes med en mand, fordi han så en mulighed i hendes efternavn. Hun ville giftes med en mand, der så hende. Men nu begyndte hun at forstå, at Mikkel måske aldrig havde set hende. Han havde kun set den rolle, hun spillede i hans liv. Vi bliver nødt til at tale om fremtiden, sagde han. Freja så på ham. Vores fremtid? Han tøvede et kort øjeblik. Det var nok. Nogle gange fortæller stilhed mere end ord. Jeg tror, vi begge ved, at tingene har ændret sig, sagde han. Hun lagde bakken fra sig. Er der en anden? Mikkel sagde ingenting. Og det var svaret. I de følgende uger ændrede hele huset sig. Det hjem, der engang havde været fyldt med samtaler og latter, blev et sted med afstand. Han begyndte at komme hjem sent. Han vendte telefonen med skærmen nedad, når den lå på bordet. Han begyndte at kommentere ting, han aldrig før havde kritiseret. Du burde måske gøre lidt mere ud af dig selv. Du går altid i de samme kedelige ting.
Du virker ikke særlig interesseret i den verden, jeg bevæger mig i nu. Hver sætning var som en lille revne i noget, hun troede var stærkt. Men den største overraskelse kom en fredag aften. Mikkel havde inviteret til firmafest. Freja troede, det skulle være en fejring af virksomhedens nye projekt. Hun tog en enkel, elegant kjole på. Ikke fordi hun ville imponere nogen, men fordi hun stadig håbede, at de kunne finde tilbage til hinanden. Da hun trådte ind i lokalet, mærkede hun straks, at noget var forkert. Folk kiggede på hende. Ikke med glæde. Med medlidenhed. Så hun ham. Mikkel stod ved siden af en ung kvinde med langt lyst hår og et smil, der var vant til kameraer. Sofie Lund. En influencer og tidligere model, som ofte dukkede op til eksklusive arrangementer. Freja kendte navnet. Alle gjorde. Mikkel lagde armen om hendes talje. Jeg vil gerne præsentere jer for Sofie, sagde han højt. Et øjeblik smilede Freja, fordi hendes hjerne nægtede at forstå situationen. Så kom ordene. Hun bliver min fremtidige hustru. Stilheden omkring dem var næsten værre end en direkte fornærmelse. Nogle gæster kiggede nederst. Andre lod som ingenting. Freja mærkede varmen forsvinder fra hendes ansigt. Ikke fordi han valgte en anden. Men fordi han valgte at ydmyge hende foran alle. Efter 14 år sammen. Efter alle de ofre. Efter alle de gange, hun havde stået bag ham. Hun sagde ikke noget. Hun lavede ikke en scene. Hun tog bare sin frakke og gik. Uden tårer. Uden råb. Uden at give ham den reaktion, han forventede. Da døren lukkede bag hende, troede Mikkel, at han havde vundet. Han troede, han havde fjernet en byrde fra sit liv. Han troede, Freja var en kvinde uden muligheder. En kvinde, der ikke havde noget uden ham. Men han kendte ikke den største hemmelighed. Dagen efter sad hun på advokatens kontor. Hun havde stadig ikke grædt. Advokaten bladrede gennem dokumenterne og så flere gange op på hende. Freja, jeg er faktisk overrasket over, at du aldrig har fortalt ham det. Fortal ham hvad? Han lagde papirerne på bordet. Alt. Hun kiggede nederst. Jeg ville bare leve et normalt liv. Advokaten smilede svagt. Det er præcis det, der gør det svært at forstå. Du har aldrig været økonomisk afhængig af ham. Hun løftede blikket. Hvad mener du? Han pegede på dokumenterne. De familieaftaler, du har haft siden før dit ægteskab. Aktierne. Fondsmidlerne. Investeringerne. Du har i virkeligheden haft en økonomisk styrke, som de fleste mennesker aldrig kommer i nærheden af. Freja sad stille. For første gang i lang tid følte hun ikke smerte. Hun følte klarhed. Mikkel havde brugt år på at fortælle hende, at hun var lille. At hun var afhængig. At hun ikke kunne klare sig uden ham. Men sandheden var en anden. Hun havde bare valgt ikke at bruge sin magt. Han troede, han byggede alt alene, sagde advokaten. Freja kiggede ud af vinduet. Det gjorde han måske også. Freja. Men han glemte én ting. Hvad? Hun vendte sig langsomt tilbage. At den person, der står stille og støtter nogen, ikke nødvendigvis er svag. Udenfor fortsatte Aarhus som normalt. Biler kørte gennem gaderne. Mennesker gik på arbejde. Ingen vidste, at en kvinde, som verden havde overset, stod foran begyndelsen på et helt nyt liv. Mikkel Vestergaard troede, han havde forladt en kvinde uden fremtid. Han anede ikke, at han netop havde mistet den person, der kunne have været hans største styrke. Og han vidste slet ikke endnu, hvem han egentlig havde forladt. Men Mikkel Vestergaard havde allerede skrevet næste kapitel i sit eget hoved. For ham var skilsmissen ikke en tragedie. Det var en forfremmelse. Han så sig selv som en mand, der endelig havde frigjort sig fra et forhold, der holdt ham tilbage. Han fortalte sine venner, at han havde mistet følelsen for sin kone for længe siden. Han fortalte sine forretningsforbindelser,
at han havde brug for en kvinde, der kunne følge med hans livsstil. Ingen spurgte ham, hvem der havde stået ved hans side, da han stadig lå vågen om natten og var bange for, om hans første virksomhed nogensinde ville lykkes. Ingen mindede ham om de år, hvor Freja sad ved siden af ham ved køkkenbordet og hjalp ham med budgetter, mens han klagede over, at ingen troede på ham. For mennesker ser ofte kun toppen af bjerget. De ser ikke hænderne, der skubbede ind opad. Og Mikkel havde glemt de hænder. 3 uger efter firmafesten sad Freja alene i huset, som hun og Mikkel havde købt sammen. Det var mærkeligt. Ikke fordi huset var tomt, men fordi det aldrig rigtig havde føltes som hendes. Hun gik gennem rummene og så alle de ting, hun havde valgt. Malerierne, møblerne, de små detaljer, som gjorde hjemmet varmt. Men nu føltes det som et museum over et liv, der allerede var afsluttet. Telefonen ringede. Det var Mikkel. Hun lod den ringe et øjeblik, før hun tog den. Vi skal have styr på papirerne, sagde han uden hilsen. Ingen undskyldning. Ingen spørgsmål om, hvordan hun havde det. Kun forretning. Selvfølgelig, svarede hun roligt. Min advokat sender forslagene i morgen. Forslagene? Ja. Jeg mener, vi skal være realistiske. Freja lukkede øjnene kort. Hun kendte den tone. Det var den samme tone, han brugte, når han talte med medarbejdere, der ikke længere var nødvendige. Og hvad betyder realistisk for dig? Der blev stille i den anden ende. Freja, lad være med at gøre det svært. Hun kunne næsten høre ham sukke. Vi ved begge, at jeg har bygget virksomheden op. Huset blev primært betalt gennem mine indtægter. Jeg synes, det er rimeligt, at jeg beholder størstedelen. Hun kiggede rundt i stuen. Den mand, der havde delt hendes seng i 14 år, talte om deres liv sammen, som om det var en handel. Du mener, at jeg ikke har bidraget? Jeg siger bare, at vi skal være ærlige. Ærlige. Det ord gjorde næsten ondt at høre fra ham. For hvis nogen skulle tale om ærlighed, burde det ikke være ham. Okay, sagde hun. Mikkel blev overrasket over hendes rolige svar. Okay. Ja. Lad dine advokater sende papirerne. Han forventede modstand. Han forventede tårer. Han forventede, at hun ville kæmpe for at holde fast i det liv, han var ved at tage fra hende. Men hun gjorde ingenting. Og det irriterede ham mere, end han ville indrømme. Du virker meget rolig omkring det her, sagde han. Freja kiggede ud på haven. Jeg tror bare, jeg endelig ser tingene klart. Og hvad betyder det? Hun svarede ikke med det samme. Det betyder, at nogle mennesker først viser deres sande ansigt, når de tror, de ikke længere har brug for dig. Mikkel blev tavs. Så sagde han koldt. Vi ses i retten, hvis det bliver nødvendigt. Da opkaldet sluttede, lagde Freja telefonen på bordet. Hun græd ikke. Ikke denne gang. For hun havde allerede mistet noget langt vigtigere end et ægteskab. Hun havde mistet illusionen om, at hun stadig var gift med den mand, hun engang elskede. Dagen efter begyndte rygterne. I erhvervskredse gik det hurtigt. Mikkel Vestergaard skulle skilles. Han havde fundet kærligheden igen. Og kvinden var yngre, smuk og kendt. Sofie Lund. Hun dukkede op på sociale medier med billeder fra dyre restauranter, eksklusive hoteller og rejser, som almindelige mennesker kun drømte om. Hun skrev opslag om nye begyndelser og at følge sit hjerte. For mange lignede det en romantisk historie. En succesfuld mand, der fandt en ny kærlighed. Men bag billederne var virkeligheden mere kompliceret. Sofie kunne godt lide Mikkel. Men hun kunne endnu bedre lide det liv, der fulgte med ham. Hun elskede de private middage. De dyre tasker. De mennesker, der pludselig kendte hendes navn. Og Mikkel nød at blive set sammen med hende. Hun fik ham til at føle sig yngre. Mere magtfuld. Som om skilsmissen ikke var et tab, men et bevis på hans værdi. Kort tid efter blev skilsmissepapirerne sendt.
Freja sad med dokumenterne foran sig. Hun læste langsomt. Mikkel krævede huset. Han krævede en større del af investeringerne. Han krævede kontrol over flere fælles aktiver. Det var næsten komisk. Hvis det ikke havde været så trist. For han havde ingen idé om, hvad han faktisk forsøgte at tage. Han troede, han kæmpede mod en kvinde uden magt. Han vidste ikke, at han stod over for en kvinde, der havde valgt at være usynlig. Hun ringede til sin advokat. Jeg har læst det hele. Og lad ham få det, han tror, han vil have. Advokaten rynkede panden. Freja, du er klar over, at du ikke behøver at acceptere det her. Jeg ved det. Så hvorfor gør du det? Hun så ned på papirerne. Fordi jeg ikke vil bruge resten af mit liv på at diskutere med en mand, der allerede har besluttet, hvem jeg er. Advokaten blev stille. Så vendte han nogle sider i mappen. Der er faktisk noget, du bør se. Han trak nogle gamle dokumenter frem. Freja genkendte straks underskriften. Hendes fars. De her aftaler blev oprettet for mange år siden. Hun kiggede på ham. Hvorfor viser du mig dem nu? Fordi jeg ikke længere tror, du skal beskytte en hemmelighed, som kun har skadet dig. Hun bladrede forsigtigt gennem papirerne. Aktier. Ejerskaber. Fondsaftaler. Investeringer. Alt det, hun havde forsøgt at lægge bag sig. Jeg troede, jeg kunne få et normalt liv, sagde hun stille. Det gjorde du også. Nej. Jeg troede, jeg kunne blive elsket som Freja. Ikke som Madsen. Advokaten kiggede på hende. Men måske er problemet ikke dit navn. Hun løftede blikket. Måske er problemet, at den forkerte person fik lov til at definere din værdi. De ord blev siddende. Samme aften tog Freja ud til familiens gamle hjem nord for København. Et sted hun ikke havde besøgt i flere år. Porten åbnede langsomt, og minderne kom tilbage. Hun var vokset op her. Ikke med luksus som det vigtigste. Men med ansvar. Hendes far havde altid sagt. Et navn betyder ingenting, hvis personen bag det ikke kan bære det. Hun fandt ham i biblioteket. Erik Madsen sad med en bog i hånden. Den pensionerede general så ældre ud, end hun huskede. Men hans blik var stadig skarpt. Da han så hende, sagde han ikke noget først. Han rejste sig bare. Omfavnede sin datter. Jeg hørte, hvad der skete. Freja kiggede væk. Selvfølgelig gjorde du det. Du ved, hvordan familien er. Hun smilede svagt. Altid informeret. Han satte sig ned over for hende. Er du kommet for at få hjælp? Hun rystede på hovedet. Nej. Så hvorfor er du her? Freja så ud gennem vinduet. Første gang i lang tid tillod hun sig selv at sige sandheden. Fordi jeg ikke ved, hvem jeg er længere. Hendes far betragtede hende længe. Så sagde han. Du gemte vores navn for at finde kærlighed. Hun sagde ingenting. Men måske var den sværeste sandhed ikke, at du skjulte, hvem du var i ab. Han holdt en pause. Det var, at han kun elskede den kvinde, han troede var svag. Freja mærkede noget knække indeni. Ikke af sorg, men af erkendelse. Hun havde brugt så mange år på at bevise, at hun kunne være en almindelig kvinde. Nu skulle hun lære, at hun aldrig havde været mindre værd, bare fordi hun ikke viste hele sin styrke. Far, sagde hun stille. Ja. Jeg vil ikke ødelægge ham. Erik nikkede. Godt. Jeg vil ikke have hævn. Endnu bedre. Hun kiggede på ham. Jeg vil bare bygge noget. Et lille smil viste sig på hans ansigt. Hvad? Freja så ud på mørket udenfor. Noget i hendes blik havde ændret sig. Noget, Mikkel aldrig havde set før. Jeg vil bygge noget, han aldrig kan nå.
Og langt væk, i sin nye lejlighed omgivet af luksus og planer for fremtiden, anede Mikkel Vestergaard stadig ikke, hvem han egentlig havde forladt. Mikkel Vestergaard stadig ikke, hvem han egentlig havde forladt. For ham var skilsmissen allerede afsluttet. I hans hoved havde historien fået den slutning, han ønskede. Han havde forladt en kvinde, der ikke længere passede ind i det liv, han ville leve. Han havde valgt en ny begyndelse med en yngre, smukkere kvinde, som forstod værdien af image, netværk og succes. Han så stadig sig selv som manden, der havde taget den svære beslutning. Han så ikke kvinden, han havde efterladt. Ikke den stille kvinde, der havde siddet ved siden af ham under de første møder med investorer. Ikke den person, der havde læst hans kontrakter sent om aftenen, mens han sov. Ikke hende, der havde ringet til leverandører, når hans planer var ved at falde fra hinanden. Ikke hende, der havde holdt sammen på alt det, som andre aldrig havde set. For Mikkel havde usynligt arbejde aldrig været rigtigt arbejde. Det var bare noget, Freja gjorde. I hans nye lejlighed midt i Aarhus sad han foran vinduet med udsigt over byen og betragtede lysene fra bygningerne omkring ham. På bordet stod et glas dyr vin, og ved siden af lå invitationen til endnu en branchemiddag. Alt så perfekt ud. Næsten. Sofie havde sendt ham en besked om, at hun havde fundet en ny designer til deres kommende hjem. Hun ville have et større køkken, nye møbler og en lejlighed, der passede bedre til deres offentlige image. Mikkel smilede svagt. Det var præcis sådan, han havde forestillet sig fremtiden. En yngre kvinde ved sin side. Flere forbindelser. Mere opmærksomhed. Et liv, hvor folk så op til ham. Men der var én ting, der irriterede ham. Freja havde ikke reageret. Han havde forventet tårer. Han havde forventet, at hun ville bede ham om at blive. Han havde måske endda forventet, at hun ville forsøge at kæmpe imod skilsmissen. Men hun havde bare underskrevet papirerne. Roligt. Uden drama. Det havde næsten føltes som en fornærmelse. Hun tror sikkert, hun er stærk nu, sagde han til sig selv. Men et sted dybt inde begyndte en lille tvivl at vokse. Hvorfor virkede hun så sikker? Hvorfor virkede hun ikke bange? Og hvorfor havde hun ikke spurgt om penge? Det spørgsmål havde han forsøgt at ignorere. Indtil nu. I mellemtiden var Freja begyndt at samle de sidste brikker af sit nye liv. Hun havde ikke travlt. Hun ville ikke lave et stort nummer ud af sin tilbagekomst. Hun ville ikke gå ind i et rum og fortælle alle, hvem hun var variabel. Det var netop det, hun havde gjort hele sit liv. Hun havde gemt sig bag et navn, hun ikke brugte. Hun havde undgået de privilegier, hun var født med. Ikke fordi hun skammede sig over sin familie. Men fordi hun ønskede at vide, om nogen kunne elske hende uden at kende hendes baggrund. Det var en beslutning, hun havde taget som ung kvinde. Efter sin mors død havde hun set, hvordan mennesker ændrede sig, når de opdagede familiens navn. Nogle blev pludselig ekstra venlige. Nogle ville have forbindelser. Nogle ville have adgang til noget, de aldrig selv kunne skabe. Freja ville bare være Freja. Ikke datteren af Erik Madsen. Ikke arvingen. Ikke kvinden med adgang til en formue. Bare en kvinde, der blev valgt for den, hun var variabel. Men nu sad hun i sin fars gamle kontor på familiens ejendom nord for København og forstod, at hendes forsøg på at leve almindeligt havde haft en pris. Hun havde givet Mikkel adgang til den eneste ting, hun aldrig burde have givet til den forkerte person. Hendes tillid. Erik Madsen stod foran reolen med gamle billeder. Han var stadig rank, selvom håret var blevet gråt. Hans militære baggrund kunne ses i hans måde at bevæge sig på. Hver handling var rolig og præcis. Du behøver ikke gøre det her, sagde han. Freja kiggede op. Gøre hvad? Gå tilbage til den verden, du prøvede at forlade. Hun lod blikket glide over dokumenterne på bordet. Jeg går ikke tilbage. Nej. Jeg går videre. Det fik hendes far til at smile. Det er første gang, jeg hører dig sige det. Freja tog en mappe op. Indeni lå gamle aftaler, ejerandele og dokumenter, som hun aldrig havde haft interesse i før.
Madsen-familien havde gennem generationer opbygget en række virksomheder og fonde med fokus på teknologi, sikkerhed og udvikling. Ikke en magt, der blev vist frem i medierne, men en indflydelse, som mange mennesker kendte til. Freja havde altid haft mulighed for at træde indisk. Hun havde bare valgt ikke at gøre det. Jeg vil ikke bruge familien til at knuse ham, sagde hun. Erik nikkede. Godt. Men jeg vil heller ikke lade ham definere min historie. Det er forskellen. Hun så spørgende på ham. Mellem hævn og styrke, forklarede han. Hævn handler stadig om den anden person. Styrke handler om dig selv. De ord blev siddende i hende. For første gang i lang tid tænkte hun ikke på Mikkel. Hun tænkte på, hvad hun selv kunne skabe. De følgende uger ændrede noget sig. Ikke dramatisk. Ikke med store overskrifter. Men stille. Freja begyndte at mødes med mennesker, som hendes familie havde arbejdet sammen med gennem årene. Hun lyttede mere, end hun talte. Hun stillede spørgsmål. Hun læste rapporter om virksomheder, hun aldrig tidligere havde interesseret sig for. Mange forventede måske, at hun ville komme ind med arrogance. Men de blev overrasket. Hun minder ikke om de andre arvinger, sagde en af rådgiverne efter et møde. Hvad mener du? Hun vil forstå problemerne, før hun træffer beslutninger. Freja hørte det aldrig. Hun var ikke interesseret i komplimenter. Hun var interesseret i resultater. Samtidig begyndte Mikkels verden at ændre sig på en måde, han ikke havde forventet. Ved en branchemiddag stod han sammen med Sofie og præsenterede hende for flere af sine kontakter. Dette er kvinden, jeg skal giftes med, sagde han stolt. Sofie smilede perfekt til kameraerne, som om hun var født til øjeblikket. Hun havde tusindvis af følgere online. Hun vidste præcis, hvordan man skabte et billede af et perfekt liv. Og Mikkel elskede det. Han elskede, at folk så på dem. Han elskede følelsen af, at han havde vundet. Men ingen bemærkede, at Freja havde været den eneste person, der kendte hele sandheden om ham. Hans usikkerheder. Hans fejl. Hans frygt for at mislykkes. Sofie kendte kun den version, han viste verden. Og Mikkel havde endnu ikke forstået, at et menneske, der kun elsker din succes, også kan forsvinde, når succesen forsvinder. En måned senere blev der holdt et møde i en stor konferencebygning i København. Freja trådte ind uden nogen særlig opmærksomhed omkring sig. Hun bar en enkelt mørk blæser og havde ingen interesse i at imponere nogen. Ved bordet sad nogle af landets mest erfarne erhvervsfolk. En ældre mand kiggede på hende over sine briller. Vi skal være ærlige, Freja. Nogle mennesker vil mene, at du kun sidder her på grund af dit efternavn. Hun mødte hans blik. Det vil de have ret til at mene. Manden virkede overrasket over svaret. Og hvad vil du gøre ved det? Hun åbnede mappen foran sig. Jeg vil lade mine beslutninger tale. Der blev stille. Hun fortsatte. Jeg forventer ikke respekt, fordi jeg kommer fra en bestemt familie. Jeg forventer kun muligheden for at bevise, hvad jeg kan. Det var første gang i mange år, at hun mærkede noget ændre sig. Ikke omkring hende. Inden i hende. Hun havde ikke længere brug for at blive anerkendt af Mikkel. Hun havde ikke længere brug for at bevise, at hun var mere end hans kone. Hun var allerede det. Senere samme aften stod hun alene uden for bygningen og kiggede ud over København. Telefonen vibrerede. En besked fra hendes advokat. Vi har gennemgået de sidste dokumenter. Der er nogle ejerforhold, som Mikkel aldrig har kendt til. De kan få stor betydning for fremtiden. Freja læste beskeden flere gange. Ikke fordi hun var overrasket, men fordi hun vidste, hvad det betød. Sandheden var langsomt på vej frem. Og når den gjorde det, ville Mikkel opdage, at kvinden, han havde kaldt afhængig, måske var den person, hans egen succes altid havde stået på. Hun lagde telefonen væk. For første gang tænkte hun ikke. Hvordan får jeg ham til at forstå? Hun tænkte.
Hvordan bygger jeg noget, der betyder noget? Og mens byen begyndte at lyse op omkring hende, voksede en ny virkelighed frem. En virkelighed, hvor Freja Madsen ikke længere var kvinden bag en succesfuld mand. Hun var kvinden, der snart ville skabe sin egen. Hun var kvinden, der snart ville skabe sin egen. Men at skabe noget nyt krævede mere end et efternavn og gamle rettigheder. Det krævede, at hun stod op hver morgen og beviste over for sig selv, at hun ikke længere var den samme kvinde, der havde accepteret at stå i skyggen. De første måneder var ikke nemme. Mange mennesker havde kendt Mikkel som den succesfulde direktør. De havde set ham på forsiderne af erhvervsmagasiner, hørt ham tale om vækst og visioner. Når de hørte, at Freja nu skulle spille en central rolle i familiens virksomheder, var reaktionerne blandede. Nogle var nysgerrige. Andre var skeptiske. Ved det første store bestyrelsesmøde efter hendes tilbagekomst sad flere ældre medlemmer med korslagte arme. De havde arbejdet sammen med hendes far gennem mange år. De respekterede familienavnet, men de vidste ikke, hvad de skulle forvente af hende. Vi skal være ærlige, sagde en af bestyrelsesmedlemmerne. Det her er en stor opgave. Mange vil stille spørgsmål ved, om du har erfaringen. Freja nikkede roligt. Hun var ikke fornærmet. Hun havde faktisk forventet det. Det forstår jeg, sagde hun. Manden hævede øjenbrynene, som om han havde forventet et forsvar. Gør du? Ja. Hvis jeg kun stolede på mit navn, ville jeg være præcis den person, de frygter. Der blev stille omkring bordet. Hun åbnede en mappe foran sig. Derfor kommer jeg ikke med løfter. Jeg kommer med en plan. På de næste 2 timer gennemgik hun analyser, budgetter og strategier. Hun talte ikke om, hvem hendes familie var variabel. Hun talte om muligheder, risici og løsninger. Da mødet sluttede, var der ingen, der klappede. Men flere af de mennesker, der havde tvivlet på hende, blev siddende lidt længere. Det var første tegn på forandring. Freja vidste, at respekt ikke kunne arves. Den skulle bygges. Samtidig fortsatte Mikkel med at leve i en virkelighed, hvor han stadig følte, at han havde vundet. Hans virksomhed voksede på papiret, og hans navn stod stadig stærkt i branchen. Han deltog i arrangementer, gav interviews og fortalte folk, at skilsmissen havde været den rigtige beslutning for begge parter. Han nævnte aldrig, at Freja næsten ikke havde sagt et ord under hele processen. Han nævnte aldrig, at hun ikke havde kæmpet for huset. Han nævnte aldrig, at det faktisk havde gjort ham mere urolig end vrede. For hvis hun virkelig var den afhængige kvinde, han beskrev hende som, hvorfor virkede hun så fri? En aften sad han sammen med Sofie på en eksklusiv restaurant ved havnen. Hun tog billeder af maden, før hun overhovedet smagte på den. Vent lidt, sagde hun. Lyset er bedre herover. Mikkel smilede. Du tænker altid på detaljerne. Det er vigtigt, svarede hun. Folk skal se, at vi har succes. Den sætning fik ham til at tænke på noget, Freja engang havde sagt. Succes er ikke det samme som at se succesfuld ud. Han rystede tanken væk. Han ville ikke tænke på hende. Ikke nu. Ikke efter alt det, han havde valgt. I stedet fokuserede han på fremtiden. Han havde Sofie. Han havde sin virksomhed. Han havde sit nye liv. Det fortalte han sig selv igen og igen. Men et andet sted i København var Freja begyndt at bygge noget, der langsomt ændrede menneskers opfattelse af hende. Hun havde besluttet, at hendes første store projekt ikke skulle handle om penge. Det skulle handle om mennesker. Gennem familiens fond begyndte hun at udvikle programmer for veteraner, unge iværksættere og mennesker, der havde brug for en ny start. Det var ikke et projekt, der gav hurtige overskrifter. Det var langsigtet arbejde. Præcis den slags arbejde, som hun altid havde været god til. En dag besøgte hun et center for tidligere soldater, hvor et lille hold arbejdede på nye teknologiske løsninger til redningsarbejde. En af de unge mænd, der stod bag projektet, så nervøs ud, da hun kom indisk. Er du virkelig interesseret i det her? Spurgte han. Freja smilede. Hvorfor spørger du? Fordi mange investorer kun kommer for tallene.
Hun så rundt i lokalet. Tallene fortæller, om noget virker. Men menneskerne fortæller, hvorfor det skal eksistere. Det var en sætning, der senere blev gentaget mange steder. Ikke fordi den var spektakulær, men fordi den lød som hende. I denne periode mødte hun også Alexander Holm. Det skete ikke som i film. Ingen dramatisk scene. Ingen øjeblikkelig forelskelse. Han kom ind i hendes liv gennem et strategimøde omkring et sikkerhedsprojekt. Han var tidligere officer, arbejdede nu som rådgiver inden for ledelse og strategi. Det første, Freja lagde mærke til, var ikke hans udseende. Det var hans ro. Han forsøgte ikke at imponere nogen. Han talte kun, når han havde noget vigtigt at sige. Efter mødet stod de tilbage alene i gangen. Du ved godt, at halvdelen af de mennesker derinde forventer, at du fejler, sagde han. Freja så på ham. Det ved jeg. Og det generer dig ikke? Hun tænkte et øjeblik. For 1 år siden ville det have gjort. Og nu? Nu prøver jeg bare at være bedre end den person, jeg var i går. Alexander smilede svagt. Det er en sjælden tilgang. Hvad mener du? De fleste prøver at bevise, at andre tog fejl. Du prøver at bevise noget over for dig selv. Ordene ramte hende. For det var præcis den forskel, hun selv var begyndt at opdage. Hun havde troet, at hendes mål var at vise Mikkel, hvad han havde mistet. Men langsomt forstod hun, at hendes egentlige mål var at finde tilbage til sig selv. Alexander blev ikke en redningsmand. Han lovede hende ikke, at alt ville blive godt. Han sagde ikke, at hun aldrig ville blive såret igen. Han gjorde noget andet. Han respekterede hende. Når hun fortalte om sit ægteskab, forsøgte han ikke at dømme. Når hun tvivlede, forsøgte han ikke at tage kontrollen. Han spurgte bare, hvad vil du selv? Det var et spørgsmål, Freja ikke havde hørt i mange år. Hos Mikkel havde hun ofte hørt, hvad er bedst for mig? Hos Alexander hørte hun, hvad ønsker du? Forskellen var lille, men betydningen var enorm. Samtidig begyndte rygterne i erhvervslivet at ændre sig. Før talte folk om hende som Madsen-familiens datter. Nu begyndte de at tale om hendes beslutninger. Om projekterne. Om resultaterne. Om kvinden bag arbejdet. En journalist kontaktede hende for et interview. Der er mange, der siger, at du har haft en fordel på grund af din familie, sagde journalisten. Freja forventede spørgsmålet. Det har jeg også haft. Journalisten så overrasket ud. Du indrømmer det? Selvfølgelig. Nogle mennesker bliver født med muligheder, andre gør ikke. Men muligheder er ikke det samme som resultater. Hun holdt en kort pause. Det vigtigste spørgsmål er ikke, hvilken dør du får lov til at åbne. Det vigtigste er, hvad du gør, når du står på den anden side. Interviewet blev delt mange steder. Ikke på grund af hendes rigdom, men på grund af hendes ærlighed. Og mens Frejas navn voksede, begyndte Mikkels verden langsomt at vise de første tegn på problemer. En af hans største ejendomsprojekter blev forsinket. En investor trak sig. Hans økonomiske rådgivere begyndte at stille flere spørgsmål. Spørgsmål, han ikke kunne lide. Hvorfor fortæller I mig altid om problemer, sagde han frustreret under et møde. En af rådgiverne kiggede på ham. Fordi problemerne ikke forsvinder, bare fordi du ikke ønsker at høre om dem. Den sætning blev hængende. For første gang i lang tid kunne Mikkel ikke bare tale sig ud af situationen. Han havde mistet den person, der tidligere havde fundet fejlene, før de blev katastrofer. Men han vidste det ikke endnu. Han troede stadig, at Freja bare havde været en del af hans gamle liv. En person, han havde bevæget sig videre fra. Han forstod ikke, at hun havde været fundamentet under det hele. Og mens han kæmpede for at holde fast i den verden, han havde bygget, stod Freja på tærskelen til noget større. Noget, der snart ville få hele Danmark til at lægge mærke til hende.
for kvinden, som engang blev overset, var ikke længere på vej tilbage. Hun var allerede på vej forbi ham. Det første tegn på, at noget var ved at ændre sig, kom ikke fra medierne. Det kom fra de mennesker, der tidligere altid havde nikket, når Mikkel talte. I mange år havde han været manden med svarene. Ham, der gik ind i et mødelokale og fik alle til at tro, at enhver udfordring kunne løses med selvtillid, penge og den rigtige strategi. Han havde bygget et ry omkring sig selv som en ufejlbarlig direktør, en mand, der altid var et skridt foran. Men nu begyndte stilheden efter hans ord at føles anderledes. Når han kom med store planer, stillede folk spørgsmål. Når han lovede hurtige løsninger, bad de om dokumentation. Når han sagde, at alt var under kontrol, kiggede de på tallene. Og tallene løj ikke. Mikkels ejendomsvirksomhed, som tidligere havde været hans største stolthed, begyndte langsomt at miste sin styrke. Projekter blev forsinkede. Investorer blev mere forsigtige. Nogle samarbejdspartnere begyndte at trække sig, fordi de ikke længere stolede på de beslutninger, der blev taget. Men Mikkel ville ikke indrømme, at problemet var ham. Han gav markedet skylden. Han gav økonomien skylden. Han gav andre mennesker skylden. Alt andet end sig selv. Vi er bare ramt af en midlertidig situation, sagde han under et bestyrelsesmøde. En ældre rådgiver ved bordet lænede sig tilbage og så på ham. Mikkel, det her handler ikke kun om markedet. Undskyld. Det handler om ledelse. Ordene ramte hårdere, end Mikkel forventede. For før i tiden havde ingen talt sådan til ham. Ikke mens Freja var ved hans side. Hun havde været den person, der stille havde kigget dokumenterne igennem om aftenen. Den person, der havde bemærket de små fejl, han selv overså. Den person, der havde spurgt, er du sikker på, at det her er den rigtige beslutning? Dengang havde han kaldt det bekymring. Han havde sagt, at hun manglede ambitioner. Nu begyndte han at forstå, at hendes ro aldrig havde været svaghed. Det havde været overblik. Men erkendelsen kom for sent. Samtidig begyndte hans nye liv med Sofie at vise revner. I begyndelsen havde alt føltes perfekt. Hun var yngre, smuk, selvsikker. Hun bragte en følelse af spænding ind i hans liv, som han havde overbevist sig selv om, at han havde mistet. Med hende kunne han føle sig succesfuld igen. Hun beundrede hans bil, hans hus, hans navn. Hun tog billeder fra de dyre restauranter og delte glimt af et liv, som så perfekt ud udefra. Men efterhånden som Mikkels problemer voksede, ændrede noget sig. Sofie begyndte at stille andre spørgsmål. Ikke om ham. Om hvad han kunne give hende. Hvornår bliver huset ved vandet færdigt, spurgte hun en aften. Mikkel kiggede op fra sin computer. Det har jeg sagt. Der er nogle forsinkelser. Forsinkelser? Ja. Det sker. Hun sukkede og kiggede væk. Det plejede aldrig at ske. Sætningen irriterede ham. Undskyld. Jeg siger bare, at tingene plejede at være anderledes. Mikkel lukkede computeren. Så du er kun tilfreds, når alt er perfekt? Sofie smilede svagt. Er det ikke sådan, du selv har levet hele dit liv? Han sagde ikke noget. For første gang hørte han noget i hendes stemme, som mindede ham om noget, han selv havde sagt til Freja. Hun havde bare aldrig sagt det højt. Hun havde bare taget imod. Dagene gik, og Mikkel begyndte at mærke en ubehagelig sandhed. Sofie elskede den verden, han havde skabt. Men han var ikke længere sikker på, om hun elskede ham. En aften, efter endnu en diskussion om penge, mistede han tålmodigheden. Du elsker mig ikke, sagde han. Sofie så overrasket på ham. Hvad? Du elsker ikke mig. Du elsker mit navn. Der blev stille i lejligheden. Og i det øjeblik forstod han ikke selv, hvor ironisk hans egne ord variabel. For det var præcis det, han havde gjort mod Freja. Han havde elsket den version af hende, han troede passede ind i hans liv. Den stille hustru. Den loyale kvinde. Den person,
der stod bag ham uden at kræve noget tilbage. Han havde aldrig spurgt, hvem hun egentlig var. Han havde aldrig været nysgerrig efter hendes drømme. Han havde aldrig tænkt over, hvorfor en kvinde med hendes ro og intelligens valgte et liv i baggrunden. Han havde bare taget imod. Som om hendes støtte var en naturlig ressource. Som om hendes kærlighed var noget, han havde ret til. Men nu var hun væk. Og tomrummet efter hende blev større for hver dag. Freja havde derimod travlt med at bygge noget nyt. Hun var begyndt at mødes med mennesker fra sin families netværk, men hun nægtede at gemme sig bag navnet Madsen. Det var den største udfordring. For mange mennesker kendte allerede hendes familie. De kendte historien om general Erik Madsen. De kendte fonden. De kendte de virksomheder, der havde været en del af familien gennem generationer. Og da nogle begyndte at forstå, hvem hun var, ændrede deres tone sig. Nogle blev pludselig meget venlige. Andre blev forsigtige. Men Freja kunne mærke forskellen. Hun ønskede ikke respekt, fordi hun bar et bestemt efternavn. Hun ønskede respekt for det, hun selv kunne skabe. Derfor brugte hun de første måneder på at lytte. Hun talte med medarbejdere. Hun besøgte projekter. Hun spurgte mennesker på alle niveauer, hvad der fungerede og hvad der ikke gjorde. En af de ældre ledere sagde en dag: "Du er ikke som din far." Freja kiggede op. "Er det godt eller dårligt?" Han smilede. "Det ved jeg ikke endnu." Hun lå stille. "Det gør jeg heller ikke." Det var første gang i lang tid, hun ikke følte behov for at bevise noget. Hun var ikke der for at vise Mikkel, hvad han havde mistet. Hun var ikke der for at få nogen til at fortryde deres valg. Hun var der, fordi hun endelig havde mulighed for at skabe noget, der føltes som hendes eget. En af de personer, der hjalp hende med at se det, var Alexander Holm. Han havde en helt anden måde at arbejde på end de mennesker, hun tidligere havde kendt. Han forsøgte ikke at imponere hende. Han forsøgte ikke at fortælle hende, hvad hun skulle gøre. Han stillede spørgsmål. "Har du tænkt over, hvorfor du vil bygge det her?" spurgte han hende under et møde. Freja kiggede ned på papirerne foran sig. "Fordi jeg vil vise, at jeg kan." Alexander nikkede langsomt. "Til hvem?" Hun blev stille. Spørgsmålet ramte et sted, hun ikke havde forventet. "Det ved jeg ikke." "Jo," sagde han roligt. "Det gør du." Freja så på ham. "Du bruger stadig energi på mennesker, der ikke længere fortjener den." Hun ville protestere. Men hun kunne ikke. For han havde retorisk. Hun havde brugt så mange år på at forsøge at blive set af Mikkel, at hun næsten havde glemt at se sig selv. Alexander lænede sig tilbage. Den stærkeste person i et rum er ikke altid den, der taler højst. Freja smilede svagt. "Det lyder som noget, min far ville sige." "Din far er sikkert en klog mand." "Han er også meget stædig." Alexander smilede. "Det lyder som noget, du har arvet." For første gang i lang tid grinede Freja uden at tænke over, hvordan hun så ud. Uden at tænke over, hvad andre forventede. Hun begyndte langsomt at opdage noget, hun havde glemt. At hun ikke behøvede at blive en anden person for at være stærk. Hun havde bare brug for at stoppe med at skjule den, hun allerede var variabel. Men mens Freja byggede sin fremtid, blev Mikkels fortid ved med at indhente ham. En eftermiddag kom hans økonomiske rådgiver ind på kontoret med en mappe i hånden. "Mikkel, vi har fundet en mulig løsning." Mikkel så op med ny energi. "En investor?" "Ja." "Godt. Hvem?" Rådgiveren tøvede. "Det er en fond." "Navnet?" Manden åbnede mappen. "Det er Madsen-koncernen." Mikkel frøs. Et øjeblik sagde han ingenting. Det kunne ikke passe. Madsen? Navnet føltes pludselig bekendt. Ikke bare fordi han havde hørt det før, men fordi han havde hørt Freja nævne det. Små detaljer gennem årene.
Historier om hendes familie. En gammel ring, hun aldrig tog af. Et fotografi fra hendes barndom. En samtale, hun havde afbrudt, da han spurgte for meget. Han havde aldrig lagt mærke til det. Fordi han aldrig havde troet, at det var vigtigt. Nej, sagde han stille. Rådgiveren kiggede på ham. Hvad? Mikkel stirrede på dokumenterne. Det kan ikke være den familie. Men inde i sig selv begyndte en frygt at vokse. For første gang begyndte han at stille det spørgsmål, han burde have stillet for mange år siden. Hvem var Freja egentlig? Og hvorfor føltes det pludselig, som om hele hans fremtid havde været bundet til en kvinde, han selv havde valgt at miste? Mikkel blev siddende længe efter, at rådgiveren havde forladt lokalet. Dokumenterne lå spredt foran ham, men han så ikke længere på tallene. Han så kun et navn. Madsen. Det navn, som pludselig ændrede betydningen af alt, hvad han troede, han vidste. Han rejste sig langsomt og gik hen til vinduet i sit kontor. Nede på gaden bevægede mennesker sig mellem bygningerne, optaget af deres egne liv. Ingen af dem vidste, at en mand, der engang havde troet, han havde kontrol over alt, nu stod og forsøgte at forstå, hvordan han kunne have overset den vigtigste sandhed i sit eget liv. Freja havde aldrig løjet for ham. Det var det værste. Hun havde ikke bedraget ham. Hun havde ikke brugt sin familie til at imponere ham. Hun havde ikke forsøgt at købe hans kærlighed. Hun havde givet ham muligheden for at elske hende uden alt det omkringliggende. Og han havde fejlet. Find alt, hvad vi kan om Madsen-familien, sagde han til sin assistent, da han ringede. Der blev stille i den anden ende. Familien Madsen? Ja. Er der en særlig grund? Mikkel tøvede. For første gang i mange år vidste han ikke, hvordan han skulle formulere sig. Bare gør det. Da opkaldet sluttede, sank han ned i stolen. Samtidig sad Freja i et mødelokale langt væk fra hans kontor. På bordet lå planer, rapporter og skitser til nye projekter. For første gang handlede hendes møder ikke om at støtte en anden persons drøm. De handlede om hendes egen. Hvis vi går videre med dette projekt, kan vi skabe flere hundrede praktikpladser for unge, der vil ind i teknologibranchen, sagde en af lederne. Freja lyttede opmærksomt. Og veteranprogrammet? Det kan udvides næste år. Hun nikkede. Det var ikke kun virksomheder og investeringer, hun ville bygge. Hun ville skabe noget, der havde en betydning. Noget, der ikke kun kunne måles i penge. Efter mødet blev hun stående alene i lokalet. Hun kiggede ud på byen gennem vinduet. For få måneder siden havde hun stadig været kvinden, der pakkede madpakker, huskede aftaler og sørgede for, at en anden mand kunne fremstå stærk. Nu sad hun med mennesker, der lyttede til hendes beslutninger. Men mærkeligt nok føltes sejren ikke, som hun havde forestillet sig. Der var ingen følelse af at have vundet over Mikkel. Ingen glæde ved tanken om, at han måske ville opdage sandheden. Der var kun en stille erkendelse. Hun havde endelig stoppet med at måle sig selv gennem hans blik. Du ser anderledes ud. Stemmen fik hende til at vende sig. Alexander Holm stod i døren med en mappe under armen. Hun smilede svagt. Gør jeg? Ja. Hvordan? Han tænkte et øjeblik. Som en person, der ikke længere venter på tilladelse. Ordene ramte hende mere, end hun forventede. For det var præcis sådan, hun havde levet. Hun havde ventet på, at Mikkel skulle se hendes værdi. Ventet på, at nogen skulle fortælle hende, at hendes arbejde betød noget. Alexander gik ind til bordet og lagde mappen fra sig. Jeg har kigget på de strategiske muligheder. Du behøver ikke hjælpe mig med alt. Han smilede roligt. Det ved jeg. Hun kiggede overrasket på ham. Det ved du? Freja, jeg prøver ikke at redde dig. Der blev stille. Det er måske første gang, nogen siger det til mig, sagde hun. Alexander satte sig. Du har aldrig haft brug for at blive reddet. Du havde bare glemt, at du selv kunne vælge retningen. Hun kiggede nederst. Det var så anderledes end det, hun havde kendt.
Mikkel havde altid talt om, hvad hun kunne gøre for ham. Alexander talte om, hvad hun selv ønskede. Men på den anden side af byen var Mikkel begyndt at miste kontrollen. Rapporterne fra hans virksomhed blev dårligere. Investorerne stillede flere spørgsmål. Bestyrelsen begyndte at tvivle. Den mand, der tidligere havde fyldt et hvert rum med selvtillid, sad nu alene og læste kritik af sine egne beslutninger. Vi er nødt til at ændre strategien, sagde en af direktørerne under et møde. Mikkel kiggede irriteret op. Jeg har styr på det. Med respekt, Mikkel, så har tallene ændret sig. Jeg byggede denne virksomhed. Ja, svarede direktøren. Men en virksomhed kan også falde på grund af den person, der byggede den. Sætningen ramte hårdt. For det var præcis det, han altid havde nægtet at tro på. At styrke ikke kun handlede om at bestemme. At ledelse ikke kun handlede om at blive adlydt. Om aftenen kom han hjem til den luksuriøse lejlighed, han havde valgt frem for det gamle liv med Freja. Sofie sad i sofaen med sin telefon i hånden. Hun kiggede kort op. Du er sent på den. Mikkel tog jakken af. Jeg havde møder. Det siger du altid. Han stoppede. Der var noget i hendes tone. Noget han genkendte. Ikke omsorg. Ikke bekymring. Utålmodighed. Er der et problem? Sofie lagde telefonen fra sig. Jeg synes bare, at tingene er anderledes. Hvordan? Hun trak på skuldrene. Du plejede at have mere overskud. Han stirrede på hende. Så det handler om penge? Det sagde jeg ikke. Men du tænkte det. Hun rejste sig. Mikkel, lad være med at gøre mig til skurken. Jeg sagde bare, at jeg ikke ønsker et liv, hvor vi hele tiden skal bekymre os. Han kunne mærke irritationen vokse. Du vidste godt, hvem jeg var i Abel. Ja, sagde hun. Det gjorde jeg. Den korte pause bagefter gjorde mere ondt end et råb. For han hørte det, hun ikke sagde. Hun havde valgt ham på grund af den mand, hun troede, han var i Abel. Ligesom han havde valgt Freja på grund af den kvinde, han troede, hun var i Abel. Du elsker mig ikke, sagde han stille. Sofie så overrasket på ham. Hvad? Du elsker det liv, jeg kunne give dig. Hun blev tavs. Og i det øjeblik gik sandheden op for ham. Han havde selv sagt ordene, han burde have hørt for år siden. Han havde bare sagt dem til den forkerte person. Næste morgen stod Freja i et stort møde med flere af familiens gamle samarbejdspartnere. Mænd og kvinder, der havde kendt hendes far i årtier. En ældre mand ved bordet lænede sig tilbage. Freja, vi respekterer din familie. Men det betyder ikke automatisk, at du kan lede dette. Hun nikkede. Det forstår jeg. Du er ny i denne rolle. Ja. Og nogle vil sige, at du kun er her på grund af dit efternavn. Der blev stille. Tidligere ville de ord have såret hende. Nu gjorde de hende bare mere besluttet. Så lad dem sige det, svarede hun roligt. Manden løftede øjenbrynene. Undskyld. Hvis mine resultater kun kommer på grund af mit navn, så vil tiden vise det. Men hvis jeg kan skabe noget selv, så vil tiden også vise det. Ingen sagde noget. Freja samlede sine papirer. Jeg forventer ikke, at nogen tror på mig, fordi jeg hedder Madsen. Jeg forventer, at de vurderer mig på det, jeg gør. Det var første gang, mange i rummet så hende som andet end general Erik Madsens datter. De så en leder. Senere samme dag modtog Mikkel endelig den rapport, han havde ventet på. Han læste den en gang. Så igen. Hans ansigt ændrede sig. Navnene på investorerne stod tydeligt. Bag et af de selskaber, han desperat havde brug for at få kontakt til, stod en fond. En fond med forbindelse til Madsen-familien. Hans hænder blev kolde. Forbindelsen var ikke længere en mistanke. Den var virkelighed.
Freja havde ikke bare haft en skjult familie. Hun havde haft adgang til en verden, han aldrig selv kunne nå. Men det værste var ikke hendes rigdom. Det værste var tanken om, at hun aldrig havde brugt den mod ham. Hun havde kun ønsket én ting. At blive elsket som Freja. Ikke som massen. Han rejste sig brat. Nej. Ordet forlod hans mund næsten lydløst. For første gang forstod han, hvad han faktisk havde mistet. Ikke en rig kvinde. Ikke en forbindelse. Ikke en mulighed. Han havde mistet den eneste person, der havde stået ved hans side, før alle andre begyndte at forlade ham. Og nu var spørgsmålet ikke længere, hvem Freja Madsen variabel. Spørgsmålet var, om han overhovedet havde nogen ret til at møde hende igen. Mikkel blev stående midt i kontoret med telefonen i hånden, men han kunne ikke få sig selv til at ringe. For hvad skulle han sige? At han pludselig havde opdaget, at kvinden, han havde forladt, ikke var den svage person, han havde troet. At han først nu forstod værdien af hendes loyalitet. At han havde mistet noget, han aldrig havde forstået, mens han havde det. Nej. Han vidste, at der ikke fandtes nogen sætning, der kunne ændre fortiden. For første gang i sit liv stod han over for noget, penge ikke kunne løse. Freja. Dagene efter ændrede alt sig. Ikke dramatisk. Ikke med store offentlige afsløringer. Bare stille. Den slags forandring, der sker, når et menneske endelig stopper med at løbe efter noget, der aldrig kunne gøre det lykkeligt. Freja havde travlt. Hendes nye projekter voksede, og flere mennesker begyndte at lægge mærke til hendes arbejde. Men det vigtigste for hende var ikke overskrifterne eller anerkendelsen. Det var følelsen af at være fri. Hun sad en eftermiddag på kontoret sammen med Alexander, hvor de gennemgik de sidste detaljer i et nyt initiativ. Du kunne have valgt en nemmere vej, sagde han. Freja kiggede op fra dokumenterne. Hvad mener du? Du kunne have afsløret alt fra starten. Fortalt alle, hvem du variabel lavede Mikkel og alle andre vide, hvilken familie du kom fra. Hun smilede svagt. Og hvad ville det have ændret? Alexander tænkte sig om. Det ville måske have fået folk til at respektere dig hurtigere. Freja lukkede mappen. Men så ville jeg stadig have brug for, at de respekterede mig på grund af noget, der ikke var mig. Alexander nikkede langsomt. Det var noget af det, han beundrede mest ved hende. Hun havde adgang til magt, men hun jagtede ikke magt. Hun havde mulighed for at ydmyge dem, der havde såret hende, men hun valgte noget andet. At bygge. Du ved godt, at mange mennesker ville have brugt din situation til hævn, sagde han. Ja. Og du gør det ikke. Freja kiggede ud af vinduet. Fordi jeg ikke vil bruge resten af mit liv på at bevise, at Mikkel tog fejl. Hun holdt en kort pause. Jeg vil bare leve et liv, hvor hans mening ikke længere betyder noget. Alexander smilede. Det var den kvinde, han havde set vokse frem. Ikke en kvinde, der var blevet hårdere. Men en kvinde, der var blevet stærkere. Samme aften sad Mikkel alene i sin lejlighed. Den luksus, han engang havde været stolt af, føltes pludselig tom. Han havde fået præcis det, han havde ønsket. Friheden. Pladsen. Et liv uden ansvar for en anden person. Men han havde aldrig overvejet, at frihed også kunne føles som ensomhed. Hans telefon løste op. En besked fra Sofie. Vi bliver nødt til at tale. Han stirrede på skærmen. For måneder siden ville han have troet, at sådan en besked betød kærlighed. Nu vidste han bedre. Da Sofie kom hjem, satte hun sig over for ham. Hun så anderledes ud. Ikke fordi hun var mindre smuk, men fordi hun ikke længere forsøgte at skjule sin utilfredshed. Mikkel, sagde hun stille. Jeg tror, vi skal være ærlige. Han sagde ingenting. Det her er ikke det liv, jeg troede, det ville blive. Han kiggede på hende. Så det handler om virksomheden? Hun sukkede. Du gør det igen. Hvad? Du tror altid, at alt handler om penge eller status.
Ordene ramte ham. For det var præcis den kritik, han havde nægtet at høre. Sofie rejste sig. Jeg troede, du var manden, der havde styr på alt. Mikkel lå kort, uden glæde. Og nu? Hun så væk. Nu ved jeg ikke, hvem du er. Han ville blive vred. Han ville forsvare sig. Han ville sige, at hun var utaknemmelig. Men han kunne ikke. For et sted dybt inde vidste han, at hun kun havde sagt højt, hvad han selv havde gjort mod Freja. Han havde elsket en idé. Ikke et menneske. Efter Sofie gik, sad han længe i stilhed. For første gang tænkte han ikke på, hvad han havde mistet økonomisk. Han tænkte på en aften mange år tidligere. Freja havde siddet ved køkkenbordet og arbejdet på nogle papirer for hans virksomhed. Han havde knap nok set op. Du bekymrer dig for meget, havde han sagt. Hun havde smilet. Jeg prøver bare at hjælpe. Og han havde svaret. Jeg har ikke brug for, at du redder mig hele tiden. Nu forstod han ironien. Han havde ikke ønsket at blive reddet. Men han havde heller aldrig lært at stå alene. Nogle uger senere stod Mikkel foran Frejas nye kontorbygning. Han havde været der mange gange i tankerne. Men aldrig fysisk. Hans hænder var kolde, da han gik indisk. Receptionisten kiggede op. Kan jeg hjælpe? Han tøvede. Jeg vil gerne tale med Freja. Kvinden kiggede på kalenderen. Har du en aftale? Mikkel mærkede noget, han ikke havde følt i årevis. Usikkerhed. Nej. Så bliver jeg nødt til at undersøge, om hun har mulighed for det. Han nikkede. Tidligere ville han have krævet at komme indisk. Nu stod han bare og ventede. Da beskeden kom, at Freja ville møde ham, gik han ind i mødelokalet. Hun sad allerede der. Rolig. Samlet. Ikke vred. Det gjorde næsten mere ondt. Tak fordi du ville mødes, sagde han. Jeg tænkte, vi havde brug for at tale. Han satte sig. I flere sekunder sagde ingen noget. Endelig trak han vejret dybt. Jeg ved nu, hvem din familie er. Freja reagerede ikke. Jeg ved, hvad du har adgang til. Stadig ingen reaktion. Og jeg forstår ikke, hvorfor du aldrig fortalte mig det. Det var spørgsmålet, der havde holdt ham vågen i ugevis. Freja så på ham. Ikke med had. Ikke med kulde. Bare med sandhed. Fordi jeg ville vide, om du elskede mig uden mit navn. Mikkel kiggede nederst. Ordene ramte hårdere end enhver anklage. Freja. Jeg ville ikke være general Madsens datter. Jeg ville ikke være en arv. Jeg ville bare være mig. Han sank. Jeg elskede dig. Hun så på ham. Gjorde du? Han havde ikke noget svar. For han kunne huske alle de gange, han havde vurderet hende ud fra, hvad hun kunne gøre for ham. Hendes forbindelser. Hendes støtte. Hendes evne til at få hans liv til at fungere. Men havde han set hende? Virkelig set hende? Han vidste det ikke. Jeg begik fejl, sagde han. Ja. Jeg mistede kontrollen. Nej, Mikkel. Hun rystede stille på hovedet. Du mistede ikke kontrollen. Du viste, hvem du var, da du troede, du havde den. Han lukkede øjnene et øjeblik. Det var sandt. Jeg har brug for din hjælp. Der kom endelig en pause. Den sætning, han havde frygtet at sige. Freja lænede sig tilbage. Med virksomheden. Han nikkede. Hvis jeg får investeringen, kan jeg rette op på meget. Hun kiggede på ham længe. Og i et øjeblik så han den gamle Freja. Kvinden, der ville have hjulpet ham uden at tænke. Men den kvinde var væk. Jeg ønsker dig ikke ondt, sagde hun stille. Mikkel så op. Men jeg kan ikke længere være den person, der redder dig fra dine egne valg.
Han sagde ingenting. Det betyder ikke, at jeg ønsker, at uskyldige mennesker skal lide. Hun fortsatte. Dine medarbejdere har arbejdet hårdt. Deres familier skal ikke betale for dine fejl. Han forstod pludselig. Hun ville hjælpe. Men ikke ham. Hun ville beskytte mennesker, han havde svigtet. Og det var måske den største forskel mellem dem. Han havde brugt sin magt til at få mere. Hun brugte sin magt til at skabe noget bedre. Da Mikkel gik ud fra bygningen, følte han sig mindre end nogensinde før. Men mærkeligt nok var det også første gang, han ikke forsøgte at flygte fra sandheden. Inde i bygningen stod Freja ved vinduet. Alexander kom hen til hende. Hvordan har du det? Hun tænkte over spørgsmålet. Fri. Han smilede. Det var ikke det svar, jeg forventede. Det er fordi, jeg endelig forstår det. Hvad? Hun så ud over byen. At min største sejr ikke er, at han tabte. Hun vendte sig mod ham. Det er, at jeg ikke længere har brug for, at han gør det. Og for første gang i mange år følte Freja Madsen ikke, at hun var på vej væk fra noget. Hun var på vej hen imod sig selv. Årene efter ændrede alt for Freja Madsen. Ikke fordi verden pludselig begyndte at se hende anderledes. Men fordi hun selv gjorde. Tidligere havde hun brugt så meget energi på at blive forstået. Hun havde ønsket, at Mikkel skulle se hende. At han skulle opdage, at kvinden ved siden af ham ikke bare var en støtteperson i hans liv, men et menneske med egne drømme, evner og styrke. Men med tiden lærte hun noget vigtigere. Hun behøvede ikke længere at blive anerkendt af mennesker, der aldrig havde prøvet at forstå hende. Hun havde fundet sin egen stemme. Og den stemme blev snart hørt af langt flere, end hun nogensinde havde forestillet sig. Madsen-fonden blev officielt åbnet nogle år senere i hjertet af København. Det var ikke en fond skabt for at vise rigdom. Ikke et monument over en familie eller et navn. Det var skabt ud fra en erfaring, Freja aldrig ville glemme. Den følelse af at stå alene. Den følelse af at miste sin identitet, fordi nogen anden havde fået dig til at tro, at du ikke var nok. Fondens formål var enkelt. At hjælpe mennesker, især kvinder, der efter skilsmisser eller livskriser havde mistet deres økonomiske sikkerhed og tro på sig selv. Freja stod på scenen foran journalister, erhvervsfolk og mennesker, der havde arbejdet sammen med hende gennem årene. Hun holdt ikke en tale om penge. Hun talte om frihed. Der findes mennesker, som tror, at styrke handler om aldrig at falde, sagde hun roligt. Men styrke handler ikke om aldrig at miste noget. Styrke handler om at finde sig selv igen, når man har mistet det, man troede definerede en. Der blev stille i salen. For mange var Freja blevet et symbol på succes. Men hun vidste, at hendes største sejr ikke var bygningerne, virksomhederne eller fonden. Det var den kvinde, hun var blevet. En kvinde, der ikke længere spurgte, er jeg god nok? Men som sagde, jeg ved, hvem jeg er. Blandt gæsterne stod Alexander. Han havde aldrig forsøgt at tage pladsen ved siden af hende. Han havde aldrig forsøgt at blive helten i hendes historie. Og måske var det netop derfor, hun havde kunnet lukke ham indisk. Efter arrangementet gik de sammen ud fra bygningen. København summede omkring dem. Mennesker skyndte sig gennem gaderne uden at vide, hvilken rejse kvinden ved siden af dem havde været igennem. For verden så kun resultatet. De så en succesfuld kvinde. De så en leder. De så en person med indflydelse. Men de så ikke alle de stille aftener, hvor hun havde tvivlet. De så ikke den kvinde, der havde siddet alene efter skilsmissen og spekuleret på, om hun nogensinde ville føle sig helt igen. Alexander tog hendes hånd. Er du klar over, at mange mennesker ser dig som en inspiration? Spurgte han. Freja smilede svagt. Det er mærkeligt. Hvad er? At jeg brugte så mange år på at forsøge at bevise, at jeg var værdifuld. Og nu opdager jeg, at jeg aldrig skulle have bevist noget. Alexander nikkede. Det tog dig bare tid at tro på det. Hun kiggede på ham. Ja.
Et øjeblik gik de bare videre i stilheden. En stilhed, der ikke føltes tom. En stilhed, der føltes tryg. For første gang i sit liv var Freja i et forhold, hvor hun ikke skulle gøre sig mindre for at få plads. Hun skulle ikke forklare sin styrke. Hun skulle ikke skjule sine ambitioner. Hun skulle ikke vælge mellem kærlighed og sig selv. Alexander stoppede op. Freja. Hun så på ham. Jeg har tænkt meget over noget. Hun smilede lidt. Det lyder alvorligt. Han lå stille. Det er det måske også. Han tog hendes hånd i begge sine. Jeg vil ikke være grunden til, at du bliver hel. Freja kiggede på ham. Du er allerede hel. Ordene ramte hende dybere, end han nok selv forstod. Jeg vil ikke være manden, der redder dig, fortsatte han. For du har aldrig haft brug for at blive reddet. Han holdt en kort pause. Jeg vil bare gå ved siden af den kvinde, du allerede er. Freja mærkede tårerne presse sig på. Ikke fordi hun var ked af det, men fordi hun for første gang oplevede kærlighed uden betingelser. Ikke en kærlighed, der sagde, bliv mindre, så jeg kan føle mig større. Men en kærlighed, der sagde, vær mere af den, du allerede er. Hun havde engang troet, at hendes lykkelige slutning ville være at få Mikkel til at fortryde. At se ham indse, hvad han havde mistet. Men sandheden var en anden. Fortrydelsen i hans øjne havde aldrig været målet. Den var bare en konsekvens. Mikkel havde også fået et nyt liv. Ikke det liv, han havde forestillet sig. Hans virksomhed var aldrig blevet den samme efter krisen. Han havde mistet den kontrol, han engang troede var permanent. Mange af de mennesker, han tidligere havde overset, var gået videre uden ham. Sofie var også forsvundet fra hans liv. Da pengene, statusen og den perfekte facade begyndte at falme, forsvandt interesse langsomt. En dag sad Mikkel alene i sin lejlighed og så et interview med Freja. Hun stod foran kameraerne i forbindelse med åbningen af endnu et projekt under Madsen-fonden. Journalisten spurgte hende. Hvis du kunne gå tilbage og ændre noget i dit liv, hvad ville du så ændre? Mikkel forventede næsten, at hun ville nævne ham. At hun ville tale om svigtet. Om smerten. Om den mand, der havde såret hende. Men Freja sagde. Jeg ville ikke ændre noget. Journalisten så overrasket ud. Intet? Freja smilede. For alt det, jeg mistede, lærte mig noget. Jeg lærte, at min værdi aldrig kom fra en anden persons kærlighed til mig. Den kom fra mig selv. Mikkel sad stille. Han forstod pludselig noget, som han burde have forstået mange år tidligere. Freja havde ikke vundet, fordi hun var blevet rigere end ham. Hun havde ikke vundet, fordi hendes familie havde mere magt. Hun havde vundet, fordi han ikke længere havde magt over hendes selvbillede. Og det var en magt, ingen kunne tage fra hende. Han slukkede fjernsynet. For første gang tænkte han ikke på, hvordan han kunne få hende tilbage. Han tænkte på, hvordan han havde mistet hende. Ikke den stærke kvinde, hun var blevet. Men den kvinde, der engang havde elsket ham nok til at blive. Den kvinde, der havde stået ved siden af ham, før nogen kendte hans navn. Den kvinde, han selv havde fået til at føle sig usynlig. Og måske var det den hårdeste sandhed af alle. At nogle mennesker først forstår værdien af noget, når de ikke længere har adgang til det. Flere år senere gik Freja og Alexander gennem København en kølig eftermiddag. Ingen stoppede dem. Ingen vidste, hvem de var i Abel. Ingen vidste om skilsmissen, forræderiet eller kampen, der havde ført dem hertil. Og det var måske det smukkeste ved det hele. De behøvede ikke længere en historie, der skulle bevise noget. De havde bare hinanden. Freja kiggede ud over byen. Den samme by, hvor hun engang havde følt sig lille. Nu føltes den anderledes. Ikke fordi byen havde ændret sig, men fordi hun havde. Hun tænkte tilbage på den kvinde, hun havde været. Kvinden, der troede, hun skulle kæmpe for at blive valgt. Hun ville ønske, hun kunne gå tilbage og fortælle hende én ting.
At hun aldrig havde været værdiløs. At hun aldrig havde været usynlig. At hun aldrig havde manglet noget. Hun havde bare glemt at se sin egen styrke. Og måske var det den vigtigste lektie i hendes historie. Den største sejr er ikke, når mennesker, der sårede dig, lider. Den største sejr er, når deres mening om dig ikke længere betyder noget. For når du endelig vælger dig selv, kan ingen tage den frihed fra dig igen. Hvis du blev berørt af Frejas historie, så skriv gerne en kommentar og fortæl, hvad du mener. Ville du have gjort det samme som Freja, eller ville du have søgt hævn? Del historien med nogen, der måske har brug for at høre, at deres værdi ikke afhænger af andres behandling af dem. Og hvis du vil høre flere stærke historier om kærlighed, svigt, nye begyndelser og mennesker, der rejser sig igen, så husk at abonnere og følge med. For nogle gange begynder det stærkeste kapitel i dit liv først, når nogen tror, historien allerede er slut.